Okay. Der er ikke noget hernede i. Hvor er vi henne? Jeg står inde i et lille rum, og der er sådan en banner her, men der står ikke rigtig noget på det. Skal jeg prøve at gå ud af døren? Lad os prøve det. Der står en, en mand, der hedder Host her. Halløj, Host. Skal jeg lige prøve at snakke med dig? Hvad har du der? Okay, jeg kan købe en seng af ham for, for nogle nuggets. Det har jeg egentlig ikke rigtig lyst til. Lad os prøve at gå videre. Hvad er der herinde? Okay, der ser ikke rigtig ud til at være det store. Det er det samme, som der var inde i mit hus. Lad os prøve at gå ud igen. Okay. Så jeg gætter på, at der er det samme. Der er noget helt andet. Jamen, ser man bare, hvad det her det er? Okay, vi kan komme ned her. Det skal vi ikke prøve. Hvad sker der herovre? Okay, der er ikke det store. Jeg tror, vi prøver at løbe ind igen. Okay, så. Lad os prøve. Der er en trappe ned her. Skal vi lige prøve at gå ned ad den? Nej, der er et skilt her. Don't shoot the piano player. Okay. Men der er jo ikke nogen, der spiller. Men jeg kan godt spille klaver. Okay, nej, jeg skal ikke spille nu. Okay, jeg tror bare, vi kan gå videre. Hvad er det her for et sted overhovedet? Hallo? Hej med dig. Hvad sælger du? Okay, du sælger bjørneskin. Det kan vi ikke lide. Nej, farvel med dig. Og så er der en bar her, hvor man kan bestille noget her. Hallo? Okay, nej, her der skal vi nok ikke gå ind. Jeg ved ikke, skal vi prøve at løbe udenfor? Det kan vi måske godt. Meget interessant. Hvad er alt det her? Der er jo ikke rigtig nogen udover inde i huset. Lad os prøve at løbe ind i en af de andre huse. Okay, det her det er sheriffens sted, står der. Skal vi prøve at løbe ind til sheriffen, hvis vi må, mon? Er han overhovedet hjemme? Jeg kan ikke se nogen. Hvad med det andet vindue? Halløj? Hej, sheriff. Okay. Halløj? Med dig? Hvad vil du gerne have, mister? Hvad vil du gerne? I har et problem. Okay, der er nogle banditter, som du skal have fanget, eller hvad er det, du siger? Ja, okay. Ja, jeg skal nok finde dem så. Ja, det lover jeg. Tak. Godt. Så smutter jeg igen. Vi ses. Okay, så det vi skulle, det var simpelthen at finde nogle banditter, som har taget alle de her indbyggere til fange her. Det lyder som et job for mig. Skal vi ikke lige prøve at gå ind i en af de andre huse her? Der er et andet hus her. Vent, døren den står åben. Skal vi prøve bare lige at snige os ind her? Hallo? Banke på. Har jeg ser ret tomt ud. Hvad hvis vi prøver at gå ovenpå? Er han nogen herinde? Hej! Hvad så? Hvad hedder du? Okay, du kan også bare lade være med at svare. Du sælger også... Bjørnes læder. Der er en dør her. Der skal jeg ikke så skide meget herude. Det gider jeg egentlig ikke. Hej! Jeg kigger mig bare lidt rundt omkring, hvis det er i orden. Er det helt fint? Ja, okay, godt nok. Wow, okay. Det ser da meget godt ud. Det er da en god udsigt, den har fået så. Det må man sige. Og jeg tænker, vi skal prøve at gå ned igen. Der sker ikke så meget herinde. Okay, jeg tror bare, vi lukker døren igen. Så bliver der ikke alt for koldt. Lad os prøve at løbe ind i det her andet hus her. Okay, der er simpelthen lukket her. Hallo? Hallo? Er der nogen hjemme? Okay, lad os prøve at gå ind. Hallo? Man kan kravle op her. Nå, der kan man sove. Okay, nej, det skal vi ikke. Nu er den der igen, den der lyd. Den kan vi altså ikke lide. Nå, men vi prøver at løbe udenfor her. Okay, dårlig plan, der sker ikke en skid.
Det var da godt nok et kedeligt hus. Farvel. Nå, jamen så er der vel kun et hus tilbage. Og det er herovre. Der er døren også åben, lad os prøve at gå ind. Jeg tror hellere jeg må gå udenfor igen. Fordi at der sker en masse ting. Nej, der er faktisk et skilt herovre. Skal vi lige prøve at læse hvad der står? Jeg kan ikke læse så højt op. Jeg tror der står main tour. Hvad står der på det andet skilt? The Plateau Shooting Range. Okay, det er den her vej. Hvad er der ellers? Desert Town. Og det er så den her. Den hedder Desert Town. Okay. Hvad står der over på det andet? Der står Native Settlement, Outlaws Camp og The Mines. Okay, så det er altså den her vej. Og det sidste, det er farm og fort. Så helt herude, der er der en farm og der er et fort. Hvad var det helt præcis, vi skulle? Okay, det var de her Outlaws Camp, som vi skulle finde, var det ikke? Jo, det var vist dem, der havde taget alle indbyggerne til fange. Men skal vi lige... Det står heroppe. Okay, så det er den her vej. Okay, jeg tror, vi løber ud mod... Jeg tager bare stien her, så må vi se, hvor vi kommer hen. Åh nej, nu kommer vi ind i en skov. Det er ikke så skide godt, det her. Lad os bare prøve at følge stien. Det bliver da mere og mere dystert, alt det her. Hvad i alverden? Nu begynder det at ligne noget helt andet. Hvad i alverden er det her? Åh, nu kommer vi ud i bjergene og... Okay, det er altså vildt mystisk det her. Nu kommer vi over til et mærkeligt sted. Og vent, der er nogle pirater derovre. Dem må vi ikke blive set af. Lad os bare læse videre. Okay, jeg tror ikke de har set mig. Øj, der er skilt herovre. Hvad siger det? Hvad står der på det skilt her? Main Town. Jamen det er der, hvor jeg kommer fra. Hvad står der over på den anden side? Outlaws Camp og The Mines. Det er den her vej. Nå, så jeg er ikke engang ved deres camp lige nu. Er det her så The Settlements? Det ved jeg ikke. Lad os prøve at finde ud af det. Okay, nu kommer vi altså ind til byen her. Åh, det er her, hvor de har deres camp. Er der måske nogen hjemme inde i deres tibier? Nej, det ser ikke rigtig sådan ud. Nå, vi må prøve at gå ud og snakke med nogen af dem. Okay, der er nogen heroppe. Skal vi lige prøve at gå op og hilse på dem? Hallo? Hallo? Nej, okay. Han vil ikke rigtig snakke med os. Hallo, mester? Mester? Ja, vil du ikke godt snakke med mig? Nej, okay. Altså, jeg tror bare, han skal passe sit arbejde, så. Nå, men det er i hvert fald dem her, der er The Settlements. Så hvis vi nu lige hurtigt... Ja, der er lidt langt ned. Hvis vi nu lige hurtigt kravler stille og roligt ned igen. Så må vi prøve at tage ud til de her onde mennesker. Og så må vi simpelthen lige hurtigt få fanget dem. For det kan jo ikke rigtig passe, at de har taget os til fange, og så kan vi ikke engang tage dem til fange, altså. Altså, hvad er det også, de laver? De render bare rundt og tager alle vores mænd og alle vores gode venner, og så ødelægger de alt det sjove. Det er fandme tavligt. De skal da godt nok have sig en røvfuld, det kan jeg da lige love for. Ja, yeah. Det her det er så en ny serie på min kanal, som I måske allerede nu er lidt forvirret over. Den kommer til at foregå sådan, at det her det er episode 1. Og det er faktisk en historie, som jeg oplever i et adventure map. Og den her historie her, den kommer til at fortsætte i 3 eller 4 episoder, og når der så er gået 3 eller 4 episoder, så tænker jeg, at vi kører den over i en ny, eller et nyt eventyr, i samme serie selvfølgelig. Så hver historie, hvert adventure, varer 3 eller 4 episoder i den her serie, og så fader jeg den automatisk over i en ny historie, så lægger jeg dem sammen, sådan så at den kører videre ind til en anden historie, på en eller anden mærkelig måde. Så det er egentlig den her serie, kort fortalt. Den kommer til at foregå sådan så, at jeg filmer det hele i tredje person, og jeg løber rundt og oplever det hele med shaders, og ja, så klipper jeg det sammen. Og jeg synes, det kunne være et rigtig, rigtig sjovt og interessant projekt, en rigtig interessant serie, som jeg kunne lave. Så jeg håber selvfølgelig, at I støtter mig i den her serie her. Og hvis I gør, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Jeg har arbejdet rigtig, rigtig hårdt på at få den her serie til at fungere, og jeg håber selvfølgelig, at I kan lide den. Det her, det er min serie til at erstatte Cassiopeia en lille smule. Og sådan så, at det ikke kun bliver prison, så
ja, de her episoder, de er rigtig, rigtig svære at lave. De tager sin tid, så derfor så kommer der ikke til at være lige så mange af dem, som der for eksempel er Prison-videoer eller så videre. Men der kommer stadig en del episoder, og jeg synes, det kunne være et sjovt og interessant projekt. Så I har set første episode af den her nye serie, og jeg håber, at I kunne lide den. Vi ses i næste episode.